Ja, Saki, skal du lige ud og købe dig op, eller hvad? Nej, jeg skal bare lige en eller anden challenges der, så er jeg deroppe for. Vent, dapper den også lige lidt? Ja, lige lidt. Ja, når den lige drejer rundt sådan bare. Ja, det. Ej, jeg lag, det lagger. Uff, det er godt, hva'? Lortemap, det lagger. Skal alle bortsen ud over kanten? Hvad er det her? Hvor står der code Shark LP? Det skal blive smadret. Hvor står det henne? Det står inde i en sted. Gør det. Jeg tager den vej, der hedder Undercoat. Og så er der lige en af os, der lige klikker her. Hvad hvis der ikke er flere boards tilbage? Jamen, det er meningen, at det skal der helst være. Okay. Så rent er, der er sådan nogle... Hvorfor larmer de her hoverboards så meget? Jamen, skru ned for de fik. Okay. Ja, selv tak for de fik, skylde. Kæmpe nej. Okay, så der er en masse af de her gates rundt omkring på mappet. Der er 10 gates, så man skal igennem dem alle sammen for at vinde. Mhm. Ja. Og så herinde i det rum herinde, der er sådan en mulig ekstra udstyr, men det kan vi lige lege med i nogle af de andre runder. Okay. Så vi tager første runde med Nilla. Okay. Ej, jeg havde lige kørt alle boardsene ud! Ja, men jeg... Altså, hvad havde du regnet med? Det er ikke nu forsikret. Jo, det er nu forsikret, for man skal starte spillet, så vi sætter det helt. Okay, kom ind til startlinjen. Oh, shit. Okay, jeg ved ikke, vil I have sådan en runde på banen først, eller skal vi bare go, oh, shit. Go? Nej, nej, nej! Vi går bare. Okay. Hvordan booster man? Vi går ikke lige nu, værsinger er klar. Værsinger kommer bare helt fast. Værsinger hop, det er meget nemmere at ændre retning så. Yeesh. Okay. Okay, jeg kan godt starte spillet. Det burde jeg have tænkt snittet til det her. Jeg kan ikke, hvorfor den er svær at dreje. Den er møgsvær at dreje. Man skal hop, og så dreje luften. Er vi i gang? Nej. Okay, klar? Hvor skal man hen? Han falder lige ned, eller hvad? Ja, I kan næsten se gaten. Den er nede 15. Men jeg går lige ned, så finder jeg i vejen. Okay. Okay. Og... Man skal ikke igennem de der træting der? Nej. Når det er... I skal kun igennem det her store checkpoint, som jeg er ved lige nu. Når I ser nogen, og der er nogen, der er mindre selvfølgelig, men det er den her sted med checkpoint, det er det sted, I skal gå hen. Og ved nogle af checkpoints, der er spawnpads, jeg kan ikke høre en blæ, vær sikker, stop det der. Og ved nogle af checkpoints, der er spawnpads, ligesom der er her, sørg for at ramme dem. Fordi okay. Nogle af gangene, så dør jeg, og så er det godt at ryge tilbage til det. I am not dying. Er der et spørgsmål? Må man bare flyve ud over her? Det er umiddelbart til at ja. Okay. Men du skal igennem alle checkpoints, du skal igennem en rigtig rækkefølge, så du kan ikke snyde på nogen måde. Oh fucking hell. Jeg starter her. Skin på mit board. Okay. Siger lidt. Dårlig spil, eller? Okay, klar? Ja. Ja. Okay, jeg tæller ned nu. Yeet! Au, au! Jeg ramte lige på hovedet. Jeg kan ikke se gate. Hvor er gaten? Oh, lololo! Der er faktisk mange snemænd. Der er kæmpe mange snemænd. Der rammer jeg checkpoint. Fantastisk. Ramte jeg en spawnpad, det er det, jeg kan gøre. Finde ud af. Det er ret alt for mange træer. Det må ikke blive det her. Nej. Okay, hvor er det rent faktisk? Jeg kiggede, jeg skulle kigge tilbage, og så kom jeg til det. Åh, nej. Hvordan kommer man op der? Jeg er død. Hvor er det der? Borsene, når man er død? Nå, der. Men mister man lyver dem der? Jeg ved, jeg tør ikke ramme dem. Okay. Den her var jeg godt. Men der finder kønne. Det er også nogle kæmpe suckers. Yes, sådan et af dit map. Åh, checkpoint 4. Hvor får man bort henne? Nej, jeg er ikke død, så lige ved siden af jer. Nej. Jeg kan ikke finde ud af boost. Jeg har simpelthen ikke trænet i det her. Det er heller ikke. Jeg kan ikke finde ud af at læne mig tilbage og sådan noget. Jeg ved faktisk heller ikke, hvordan man booster. Man booster på shift. Hold en nede. På shift? Nej, det vil jeg ikke have prøvet. Problemer. Hvad så, Connor? Der er julegaver! Der er ikke flere ekstra bort. Nej. Det må du finde nu. Det, det er så ærgerligt, kan man sige. Ja, så må du lade være med det. Åh, Conga Line! Fuck, jeg fløj helvede sted. Vent. What? Jeg fløj over den der bane, du har lavet, som man skal lande i. Det kan ikke. Der er spawnet et bord. Man kan sagtens flyve for højt. Der er spawnet et bord. What? Jeg troede ikke, man kan flyve for højt. Åh, kajakker! Okay. Nok for hvad skal man nu? Okay, man skal ikke ramme de der bing-bong-bing-bong-bong ting. Jo. Ikke lyt til Nufi, men... Åh, bullseye! Jeg tænkte, det er godt. Det plejer man at få gode point af. Det er bare en tjekke. Åh, 6. Men skal man ind igennem 6'eren der? Okay. Hvad speeder en op her? Altså, okay, kan vi få en opdatering på stillingen, eller? Jeg er kæmpe bagerst.
Nå det, vi skal lige kan du gennemgå sport af, mister borsten bag sig, fordi jeg mistede alle borsten af. Ja, præcis, det er også det. Jeg stod og ventede, og så døde du. Faktisk klog. Og så spawnede dit bort. Jeg skal lige finde ud af, hvor det er, jeg har smidt mig hen af. Men hvad skal man her? Jeg gik bare smidt væk. Kan man komme op over her? What? Kan man okay, jeg tager boost her, køben. Der ligger der bort sammen i starten. Det tager jeg. Ja, jeg kommer også. Oh no! No! Don't shoot den! What the fuck? Men, du kan ikke lave den der! Det er jo mega svært at komme igennem! Nej! Hvorfor er I emotes? Fuck. Rammer jeg her? Jeg røg for langt. Man kan ikke komme hele vejen derovre! Jeg røg for langt. Man kan sagtens komme hele vejen derovre. Vi har den nu, vi bare rolig. Sakke, jeg trykker på sådan en. Jeg har den nu. Nej, har jeg ikke. Ja. Lad være med at ramme den der tings. Jeg røg for langt. Den her. Sådan her. Den er god. Daddy. Da er det cool. Hvor skal jeg hen? Nej, når til der, hvor I skal vælge en kode, så det er ikke sagtens. Kode? Jeg ved ikke, hvordan man kommer op af. Are you fucking kidding me? Ja, så rammer jeg ikke. Jeg har lyst til at holde kontrol for det, men det kan man. Det er jo ikke sådan, det fungerer. Hold. Jeg ved ikke, om jeg har... Du er sat! Hvorfor kan jeg kan ikke trykke på dem? Er der noget galt? Jeg kan ikke komme på dem. Jo, okay. Det kan jeg ikke. Jeg trykker E. Jeg kommer ikke på. Hvad kan det for igen? Hvad er det for kun på dem? Hvad er trap under et checkpoint? Selvfølgelig kan man det. Jeg har spillet Death Runs. Oh my god. Jamen så tænker jeg, at jeg kan være safe på 9'eren. Nej, nu fløj jeg for langt igen. Anden kode, okay. Hvorfor kan jeg ikke komme på et snowboard? Nej, okay, man skal bruge Sakis kode. Wow. Hvem skal hoppe på den? Selvfølgelig skal bruge min kode, Kønne. Hvad er du for en forræder? Det ved jeg ikke. Det er bare Saki, der satte den der tunnel forkert. Fordi alle sammen ved, at det skulle være en anden kode, og den anden kode, det er kønne. Koden, kønne, brug det i itemshoppen, så er I bare dejlige. Altså, jeg kan ikke komme på et board. Når jeg trykker E, så siger den bare, cannot do that now. Hvordan fløjt? Ja, okay, rolig kønne. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nej! Hvad skal man have? Jeg tænker, hvorfor laver du en hemmelig hule med traps? Godt, du lige beder. Hvor skal man hen herfra? Jamen, det er fedt map, synes jeg. Det er fedt map. Gå af der! Jamen, prøv at komme her og se, hvor nemt det er. Er du klar? Men det er jo ikke det! Jeg kan ikke komme på bordet! Tryk det respawn eller sådan noget! Men jeg dræbte mig selv 15 gange! Det er ret mange gange. Jeg trykker E, og så står der, cannot do that now. E, det er mere end 14. Spil et andet map, eller hvad? Hallo! Nej, vi spiller det map, tak. Det var for sjov. Hvad skal man her? Forstår jeg ikke. Det er overhovedet ikke sjovt. Jo, det er faktisk rigtigt. Nej. Jeg synes, du var sjov, kønne. Tak. Okay, jeg vidste ikke, man skulle hen i lande på over på den der bullseye-ting der. Så jeg landte den... Jeg kørte den omvendt, den der. Du var ikke god nok. Wow. Boys, jeg kan ikke engang tage min pickaxe. Hvorfor kan jeg ikke tage min pickaxe? Undskyld, Pente. Wow! Undskyld, jeg vidste ikke, man kunne. Okay, hvad? Jeg kan ikke tage min pickaxe. Den skøjter vi lige over, den der. Luna, don't touch me! Don't touch me! Hvad skal det man kunne her? Jeg aldrig nu selv på. Hold da fast, det er sejt. Det er med sådan en loop og alt muligt. Den, okay, altså, hvem er det, der står der? Den... What? What the fuck, man? Jeg er højt hvis det er sådan en lyserød dame. Det er dig, der er en lyserød dame, okay. Jeg har lige på matchen, så det ved jeg ikke, hvorfor. Nå. Jeg rejoiner, fordi det der, det var da... Det var mærkeligt. Meget. Jeg er kommet i mål! Jamen, der var lige et kvarter, hvor jeg... Helvede, der kan dit bedst. Men der sker ikke rigtig noget. Altså, skal man så bare vente her? Skal man, er der ikke nogen stor fejring eller noget? Nej, okay. Det mangler da lidt. Og vinderen er... Kønne Gaming! Oh. Gaming? Så skal I lige stoppe op alle sammen, og så golfklappe. Vi gør opmærksom på, Kønne er gay. Nej. Vinder Gaming. Hvorfor har Værsinger fået sådan noget der? Du havde det nu, Fing. Dem ser på anden pladsen. Vent, kønne kæm. Ja. Åh, satan. Ja. Er der ikke mere? Tag flere. Ja, okay, jeg kommer. Du er der ikke flere bort. Siger du ikke? Kom, du, når vi prøver at snyde. Vi kan løbe den hele vejen. Hov, ej, stod du der? Drenge. Jeg håber, jeg kan se det der. Se hvad? Later, vi... Tillykke!
Altså, vi står bare og venter på nogle boards. Ja, okay, hyggeligt. Men jeg tror, vi skal... Jeg skal nok lige lave nogle fixes til, hvor der er de boards bliver... af. Bang! Bang. Eller creative map med kæmpe kæmpe kiste. Nå, nej, det er det. Er der en kæmpe... Hvad? Og jeg tror, det er en sang, der gik i gang, som lød godt. Fordi det lyder fantastisk. Kan du ikke lave så gode sange? Det er thumbnail, så skal der dabbes. Det er ikke det. Altså, Værsing, han blokerer lidt det hele, synes jeg. Værsinger! Okay, der... Hvad laver Værsing? Skal vi bare køre? Nej! Nej! Hvorfor skal jeg... Værsing, når den tæller! Fordi sangen har brugt tid på en nødtælling. Ja, du skal starte helt om bagved nu. Du skal køre to omgang for at vende imod. Strafomgang. Jeg blev straffet. Det er fint, jeg starter med tilløb. Værsing, Værsing er dum hele tiden. Start a countdown til forfra. Værsing er dum hele tiden. Hvorfor er det, vi har ham med? Kronisk dumhed. Jeg kom igennem checkpointet, men hvorfor er jeg her? Hvem er det, der trådte det op i gang? Jamen, jeg røg igennem checkpointet, men jeg spawnede der ikke. Du ramte nej, ikke, så. Du ramte ikke. Jeg røg igennem, men det er godt, ja, at jeg ikke røg ned i de der pads der. Ja, yeah, du den sagde til starten med Nufi. Åh oh, nej, åh oh, nej. Fuck, den første okay. ting, jeg sagde til dig, Nufi, altså. Det er jo lort. Man spawner ikke i træer. Nå, så derfor, okay. Hvorfor spawner man ikke i træer? Fordi man ikke kan lave uendelig af de her spawn pads til... Så lad det være med at lave så mange på de andre. Det er altså. Jeg ramte ej, men, de der pinball nogen. Jeg ramte de pinball nogen der. Og de gav den. Den fik jeg meget gas ja, af. Ja, de giver rigtig god gas. Ja, så dem skal man lige holde sig fra umiddelbart. Der er gode smarty farty på dem. Mhm. Er det nok det her? Okay. Dang it. Mapmakerne er kant. Hvor fanden er det, jeg skal hen? Nå, jeg skal derop. Nå, jeg er ikke foran mere. Åh, oh, no. Det gør ikke noget, det skal du slet ikke tænke på. Lille bitte smule i mit liv, prøvede jeg det. Og så... Hvad fanden er der en, der har tabt et board hernede? Kæmpe sejr! Ja, jeg er for... Sejr! Sejr! Hold din mor. Er det sådan nu, jeg må lege med de her ting herinde? Jeg har da lavet dem med mig. Oh shit! Kan du lade være med det? Kan du, Saki, kan vi ikke få et checkpoint efter det der hop der? Au! Hallo! Hvad så? Hvad er det? Du er også lige død her, Saki? Jeg tror måske, jeg... Ja, jeg døde et par gange. Jeg tror, jeg sprang et checkpoint over i sidste runde, uden at klare over det. Så jeg vandt ikke før alligevel. Så vandt jeg igen. Ja. Hey! Men hvad sprang du over? Hold hvad var det? Der var sådan et... Oh my god, mand. Sådan et rum, med is og stød. Nå, var du ikke der, der kom jeg ikke derned. Jeg vidste ikke, der var sådan en platform, man skulle lande på. Så jeg landede et andet sted. Så jeg vandt sgu ikke før alligevel, det er jo heldigt. Du står en vinder i mit hoved, kønne. Tak. Hey, kønne. Hey, tak dit map blokker i mit mand. Det er bare 180. Okay, kom igen, kønne. Ellers godt forsøg. Nåååååå. Okay. Jeg har været igennem det nu, så nu kan jeg bare flyve over. Take my life. Loop. Nej. Jeg venter på Nufi. Nufi kommer ikke hertil. Ah, true. Fuck, jeg failede loopet. No. Hold for langt, det er sgu heldigt. Så det loopet virker så optimalt. Nej, det er ret krass. Der skal man time den rigtigt. Det må man sige. What? Jeg har ikke failet den. Nej, men tro mig, at man kan komme ind i en steam, hvor du failer den. Hele tiden. Hvem sagde? Der mangler bort. Så længe på fødselsdagen! der var Mars 4. Mit døde i en trap. Borgsen ender jo et eller andet sted, hvis det er, de ikke selv dør. Ja, der hvor du lige kom hen. Kan han løbe i mål? Hvorfor dør Borgsen egentlig ikke også bare, når man selv dør? Ja, det er det, der er irriterende. Det er derfor, at der er traps over det hende. Men det er det, jeg troede, jeg havde noob sikkert, men jeg ved ikke, hvor I smider Borgsen hen. Altså, jeg fløj over det også et par gange. Men kan I ikke prøve at holde øje med, hvor Borgsen går hen, så vi kan sætte traps der? Nej, du gør det bare med mig igen, jeg kan ikke sætte flere. Er det vores map, eller er det dit map? Nej, men derfor kan du stadig godt starte den. Men jeg har testet det her milliard gange, og hver eneste gang, da jeg rød den sted, han har sat en trap derovre, der den er land. Du har ikke testet det med mange. Så giv nogen til mig, så sætter jeg nogen også. Men det har ikke noget med der mange springer at gøre. Bare gå ned og hente flere. Du kan da se, at det gør der forskel til, hvad du har gjort. Så kunne jeg også have været dronning mere. Godt nok retarderet dronningen, der vinger sådan her.
Nu skal altså, jeg kan du gå væk? Hallo? Er vi i gang? Er vi klar? Nå, okay. Okay. Det gjorde jeg ikke. Op igen. Jeg gik tilbage for checkpointet. Jeg gik tilbage for checkpointet. Ja, præcis. Det var faktisk ret sjovt nu, Fing. Ja, jeg er ret sjovt. Spørger du dine egen jokes? Det gør jeg. Åh, oh, nå. No. Ellers finder man på nettet. Jeg måske begynde at outsource i stedet for. Åh, ja. Det kan faktisk være en god idé. Der er lige numsen på Bimse, det er rigtigt. Åh, oh, ja. det er bare det var mig. Ja. Vi kan bare dele. Så kom herop. Ej, hvad er det, der sagde? Hvad du får? Jeg fik. Yes. Hvordan jeg flår op? Åh, lort. Hvad er det her? Dårlig map. Fuck. Hvad hedder det her map egentlig, Sakke? Jeg har et navn til det. Map lort. Det bliver spændende at se, om jeg har fået de checkpoints. Ved du hvad? Nå, hvordan er man egentlig? Eat. Her? Okay, det der er jo kontent. Eller det her også. Det er simpelthen sådan, man skal gøre, okay. Øj, jeg var ved at lige bale. Der var en trap. Hvordan fanden sidder du fast der? Hvad? Det er faktisk brane, okay, det har jeg aldrig prøvet før. Åh, jeg tror jeg... Nej. Der er altså nogle boards. Kan du boost eller hoppe eller noget? Nufi! Jeg prøver. Er klar til at gå på killspree her? Nufi! Altså, han er simpelthen så streng. Han bare bliver bare så sur. Hvor er du kønne? Kom, en ved en og bed. Jeg er 10 HP. Jeg er sgu da også lige blevet ramt af bedulene. Borgelig, jeg tror det var sikkert. Jamen, du har stadig, du har 30 HP. Er du røgnet? Kom igen, mate. For du ramte én gang. Nej, du ramte 30 gange. Okay. Got to run this. Jeg er ligesom det, som jeg kan. I'm good. So, and it's very nice. Tag mit. Han kan do this. No. Jeg vil godt selvmord. Jeg vil godt selvmord. Nej, jeg tog på sin chance. Nej. Uden at dø en eneste gang. Oh yeah. I have found Kune. Oh. Det var lort. Nej. Stavles. Jeg tror, du har ydet dig rigtig meget på det der, Nufi. Nej! Nej! Jeg prøver lige en sikkerhed, fordi jeg har stået 6 traps. Jeg vandt igen, boys. Og så kom jeg hele vejen tilbage, så gik jeg forkert vej. Sure thing, Brosef Jr. Men Saki, hvorfor dør boardsene ikke af de der borders der? Du skal sikkert nok finde et eller andet sted at smide dem væk alligevel nu, for nu er jeg kraftigt med gjort. Klar, jeg lover, jeg nok skal smide nogen væk. Så klar, jeg lige rammer døren derop. Ja. Lige gennem døren. Så væk. Nej, jeg er med. Kan jeg sgu ikke lade du på? Det ved jeg ikke. Prøv. Du er banan! Nej, det kunne jeg slet ikke. Er du en voksen baby? Du er ikke dårlig baby. Voksen baby. Goddag, min navn er Jon Ole Jørgensen, der er det, jeg vil voksen baby. Hvorfor kan du så meget mere end alle andre kan? Jeg kan lige lave i hvert det er det bedste, jeg ved, og der pågår jeg altid med blive. What? What? Og jeg laver bummelummer, bummelummer. Og han ikke sådan her. Nej, nej! Men. Helt meget i mål, altså. Men fløj det bare ud af loopet? Ja, ja. Jeg tror man skulle hele vejen rundt! Heks! Der er ikke noget checkpoint her, så kom igen. Velkommen i mål! Tak, der fløj jeg så ud af mål. Skal jeg lige have... Holy shit! Hvad siger jeg? Kom, tag dem her. Det er kun lige... Skal jeg igen? Ja, ja, men skal jeg... Her? Hvor skal jeg så hen? Du skal over her. Skal jeg over det der lort? Ja. Det ved jeg ikke, om jeg magter. Du skal bare bruge de er, de så træls at dreje på. Det er helt vildt. Lad nu være. Ja, det er de. Så, vender der kommer der. Fordi den der border siger kæmpe meget, du skal ikke herhen. Lad ham være fred, Bimse. Oh shit, jeg kan ikke redde dig, når han er det. Leave Luffy alone! Nå, det var ikke for snemænd, jeg stadig tænkte, ja. Det tager jeg som en før en Ufi. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Det er jo ikke noget, jeg er stolt af. Ej, da. Der er, hvad hedder de, keep inventory på, så du holder bare dem her igennem. Oh my god. Lige lidt hurtigere, Bimse. Lige lidt hurtigere. What? Hvem så får jeg? Hvad? 1, 2, 1. Jeg kan sige det. Hvad er det? Jeg ved ikke, Bimse han gik af. Jeg skal nok. I got this. Hvad? Er I klar?
Ja. Okay. Nej, min bot fløj med! Vi fanger ikke kønne. Vi skal over fange kønne. Hey. Ej, jeg failer bare roligt. Oh no, oh no, oh no. Tada! Fuck. Du sekunder. Later, okay, kønne. Jeg lavede det største. Okay, okay, okay. Nej, nej, nej. Hvad her er Grappler? Ej, nej, nej, nej. Eat. Kan du ikke kende den bort, der ligger lige foran mig, mand? Jeg er fast på det. Du må noget bark først. Fuck. Ui! En landing, hold da op. Den var god. Ah, Tjena! Hvad? Oh my god, min bus var kæmpe. Hvad er I lavet med mappen? Hey, jeg overlevede. Fuck. Hvad laver jeg her? Overlever jeg det der? Det gør jeg da. Okay. Jeg får lov til at komme ind igen. Oj, det kunne jeg godt. Fuck. Ja, nu det er godt nok svært, synes jeg. Hey, jeg sprang bare lige loopet over her. Hej, kønne! Hej, oh nej. Åh, oh, slap af, slap af. Åh, oh, no. Åh, oh, no. Yeet! Muffler du en vanskelig? Jeg kommer op og tager check, motherfucker! Ja! Jeg har da vundet, jeg har da vundet. Nej, du skal tage check. Du skal tage check på den herovre, ellers tæller det ikke. Det er bare etteren, det er lige meget. Jo, men fordi ellers respawner du ikke her. Nå, det er lige meget. Man skal bare forbi 10'eren, skal man ikke? Nej, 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 nej. Du skal helt op. Ja, tak. Ja, fordi hvis han døde, så vil han respawne et andet sted. Hvordan skulle du? Jeg vandt. Jeg vandt. Nej, det gør jeg. Det gør jeg. Jeg kom igennem tigeren først. Jeg vandt. Jeg vandt. Ja, men jeg kom. Nej, for jeg vandt, for jeg har allerede været igennem. Nå. Men du fik ikke alle checkpoints. Nå, nej. Så jeg vandt. Jo, jeg gjorde. Nej, du gjorde ikke. Du gjorde det ikke. Okay, jeg mistede 2'eren, 3'eren og 4'eren, men det er lige mig. Hvem tæller?